var jag sinne så att åh. Och det vill jag hända fråga också. Jag ska bara höra. Okej, så fort. Det er en meget, meget hyggelig oplevelse. Og så synger vi bare for hyggelig, kommer. Halleluja.
Fail. Velkommen til Guldtuben. Hvad fuck er det? Hallo? Hej laksen, det er Carla. Er du klar til i aften til Guldtuben? Carla, jeg er helt smadret. Okay. Du skulle ikke blevet syg, vel? Jeg har set YouTube hele natten. Den der snevideo, Armin har lavet, jeg har fandme set den 8 gange. Nu tager du dig fuldstændig sammen. Ja, no, ja, ja, ja. Prøv at høre, vi har pisse travlt. Jeg sidder her og er i gang med at lave en Get Ready With Me, og har 2000. Vi ses bare, ikke? Wow. Tænk, man kan putte så meget mozzarella på en pizza. Live mode. Det skal jeg prøve. Authorizing. Welcome. Jeg kunne vildt godt tænke mig at have nogle nylonstrømper på, som lige sådan strammer lidt op. Så derfor har jeg købt sådan nogle her. Men desværre så er de jo ikke fuldstændig samme farve. Ej, ej, et chok jeg fik. Hvad laver du her, laksen? Hej Carla, var det godt at se dig. Skal vi ikke lave en video sammen? Jo. Altså, jeg tænker det. Den ene ser hamrende godt ud, har vanvittig god tøjstil og er mega eftertragtet. Ja. Den anden har været med i en Fars 4-film. Det var god. Ja, ja. Ja, sjov. Ja, sjov. Carla, jeg er altså faktisk i live mode lige nu. Okay. Så skal vi ikke bare komme afsted? Jo, well. Det kan vi da godt. Kom, okay. My friends and I will talk like every other day. Shaking the funk where all the boys are riding skateboards. They look so hot. They look so cool. Everyone is around and that's my... What? Jeg lige nu det der filter. Altså, det er helt vildt, altså. De hunser med os, og det er hver morgen. Hver dag er en kamp om, hvem der kommer først på toilettet. Og det tager ikke bare 5 minutter. Det tager virkelig lang tid. Ja. Signe Helena, altså vi sidder lige og ordner nogle ting. Altså, det er lige noget vigtigt papirarbejde. De spiser også så meget mexikansk. Ja. Ej, prøv lige at se den her. Ja. Vi kommer for sent til Guldtuben, hvis I ikke snart er færdige. Ej, det må jeg undskylde. Ja, tak. Godt, fint. Lad os komme ind. Altså, nu er det sådan, man kan ikke modtage en pris med lort i maven, altså. Alright, we the next in line. Kanye West take over all the way. Så er det også hold på hat og pølle. Hey, hvad skal der? Vi skal have en menu med 12 kategorier og et super lækkert publikum. Okay, det lyder lækkert. Det glæder mig til, Carla. Ja. Hvad skal du for det? Har I nogen af fiskepinde? Fishsticks på Mr. West? Nej, men her er en lille filet laks. Åh, specielt lavet til dig. Filet laks til mig. Åh, thank you, Mr. Salmon. Ej, det er da. Ja. Hvor fanden er det henne? Det ved jeg sgu ikke. Ej! Hallo? Stop da lige! Ej! Hvad laver I? Vi var lige i gang med at lave en video. Det blev lige så god. Det var mig, Morten. Hej Morten. Hvad sker der? Hvor bliver Rita af? Jeg vidste! Det her er for dårligt. Slap nu af! Jeg magter ikke det her, Morten. Du skal seriøst have det sammen. Vi smutter igen. Hej. De skal jo bare gøre det ordentligt for helvede. Hey, Carla. Vi er her nu. Start det nu. Spændende. Hvor er det fedt. Det Kongelige Teater. Er du klar, eller? Jamen, det ved jeg da ikke. Altså, jeg står her i morgenkåbe, men lad os bare gøre det. Okay, vi gør det.
til Guldtuben 2016. Der er jo ikke nogen herinde. Nogen. Hvor er folk henne? Det er der i dag. Jo. Hvad er klokken? Carla, det er først om 2 timer. Nå. Jeg synes egentlig, det blev sådan lidt, det var en dårlig start, at det var for fæsent. Skal vi lave en fest? Det synes jeg. Så ringer vi bare til dansemusen. Og så skifter du også lige det der. Ja, det skal nok. Hej. Jeg har brug for nogle dansemus. Lige nu. Hej alle sammen. Hej alle sammen. Hej alle sammen. Ja, velkommen til. Måske er det fandme endelig. Og nu kommer det. Er det klar? Kom nu, mand. Nu det går i gang. Lad os komme i gang. Hvad sker der? Det er jo guldtuben. Det er jo hjernedød, altså. Guldtuben. Vi skal bare køre den af. Vi skal have det for fedt. Ha' det for fedt, mand. Virkelig, virkelig, virkelig fedt. Ja, ja, ja. Carla Mikkelborg, lakserytteren. Hvad sker der på det her, mand? Altså, det fungerer sgu ikke helt. Hold nu op, mand. Skal vi ikke snart videre? Det er godt at have sådan en dansemus på mobilers, hva'? Det må man sgu sige. Hold nu op, hvor har vi bare glædet dig så sindssygt meget til i aften. Ja, kæft, hvor har jeg glædet mig, altså, fordi i aften, der skal vi holde den største YouTube-fest, I nogensinde har været med til. Ja, vi skal simpelthen fejre alle de her YouTuber, som sidder her, som bare bruger dag efter dag og natten med på at lave fantastiske videoer til alle jer fans og subscribers, som følger med. Tak fordi, at I følger med! Så skal vi ikke bare få skudt den her fest i gang? Vi skal uddele 12 priser i dag, og vi starter med årets klip. Og til at uddele den pris, der kommer den cooleste tv-vært i hele byen. Adam Duvå Hall! Giv ham ordet! Selvom I er i Det Kongelige Teater, så må jeg gerne flippe ud. Kom så! Jeg tager lige et billede af jer. I ser dejlige ud. Det er til min MySpace-side. Det kan I spørge jeres forældre om, hvad jeg er. Jeg repræsenterer jo et radio- og tv-branchen, og jeg er her med et enkelt budskab. Vi overgiver os. I har vundet. Tillykke med det. Og der er nogle dejlige klip, som er nomineret. Lad os kigke på dem. De kommer her. Julia Sofia og Simone Wolf. Oh my God. The Pickle Challenge. Oh, mit hold ned. Naja Mønster. Jeg har Hikke. Han sidder på at prøve at høre, hvad mor siger. Hvor mange år er du? Hvad er Hvor mange år er du? Mor, jeg har Hikke. Signe Helena. Hvis vi boede sammen nummer 1. Når man skal skide, skal man skide. Hver morgen, der skal jeg skide, og sådan er det bare. Spørg Kasper. Jeg er Armin. Hvad er det, de andre mund gør? Hvad mangler jeg, som de har? Er det flotte thumbnails? Er det flot hår? Alexander Husum. Bliv den perfekte kæreste. Det er måske også på tide, at du inviterer ud på et meget fint sted at spise. Vi glæder dig med i dag. Vi kunne tage ud at spise. Ej, seriøst? Ja. Ja, hej. McDonald's, det. Ja, lige præcis. Kan man bestille bord ved jer?
De to, der har fået flest stemmer, er Naja Mønster, Alexander Husum. Så prøver vi. Hvem synes I skal vinde? Der røg snoren. Årets klip bliver den perfekte kæreste af Alexander Husum og Lou Living. Jeg vil gerne sige tak. Og det var det. Nej, det var det ikke. Jeg vil gerne sige tusind tak til Lue, for hun gad at være med på den her idé, som jeg bare fik, og du kom selv med idéer. Det er simpelthen for fedt. Jeg vil gerne sige tusind tak til alle jer, der har stemt. Og nej, ja, du gør det fandme også godt. Det synes jeg. Tusind tak for det. Kæmpe stort tillykke til Alexander. Ja. Og Lue, hun får nok også lov til at røre ved den. Forhåbentlig. Altså prisen. Ja, det er godt. Da-da. Dejligt. Prøv lige at høre her. Det aller fedeste ved at stå herinde i aften, synes jeg, det er, at det hele faktisk bare starter med, at man sidder hjemme på værelset og filmer sig selv, og bare sådan håber, der er nogen et eller andet sted, der gider at se med. Og når det så sker, så bliver man bare så glad. At det er jo rigtigt, at det starter med en lille video. Man lægger den ud på YouTube, lige pludselig er der 10, der har set den. Så er der 100, der har set den. Så er der 100 subscribers, så er der 1000 subscribers, så er der 100.000 af subscribers. Og lige pludselig så sidder man i det kongelige teater og ser bravende godt ud, Christine Slot. Woo! Ja, og hvad hedder det, lagde du mærke til, hvor fuldstændig amok alle pigerne gik ud på den røde løber, da Rasmus Brohave, han gik op af? Ja, det er Damn! Det er de krøller der. Ja. At det er lidt ligesom at se Leonardo DiCaprio til Oscarshowet. Den eneste forskel er bare, at Rasmus har nok større chance for at vinde en pris i dag. Så. Ja. Men altså prøv at høre, det er jo sindssygt at tænke på, at man kan lave en god video på YouTube, og så bliver man YouTube-stjerne ved bare at lægge det ud. Ja, og man kan også blive YouTube-stjerne ved at lave dårlige videoer på YouTube. Det er forresten fedt, du kommer, Armin. Ah. No hate, smukke. Ej. Men prøv lige at høre her engang. Uden alle jer, som ser vores videoer, så var vi her slet ikke i dag. Så tak, fordi I følger med. Og også tusind mange tak til alle jer, der ser med derhjemme på YouTube, på TV3+, på Ekstrabladet.dk. Og så også rigtig mange tak til alle jer fans, der er kommet her i salen i dag. Men altså, nu må du sgu også være nok med det. Jeg stopper. Ikke? Ja. Ja, fordi vi har masser af præmier tilbage, og vi skal videre til den næste pris, som er Årets Style. Og til at overrække Årets Style, der har vi en kvinde, som om nogen har stil. Giv en varm velkomst til Julie Sangenberg. God aften, og mange tak fordi, at jeg måtte komme. Og jeg synes, det her det er ekstremt spændende, alt det, der sker på YouTube. Og jeg er dygtige mennesker, der laver videoer. Og alle jer fantastiske mennesker, der ser med og tager magten lidt tilbage. Jeg er kommet for at repræsentere årets style-kategorien. Og de nominerede er... Julia Sofia. Altså, det er lidt mere vavavum, sige det sådan. Og det gør jeg egentlig bare på begge mine øjenlåg. Astrid Olsen. Jeg vil i hvert fald ikke foreslå jer til sådan en helt almindelig trusser på, hvis I skal have stramt sådan en tøj på, fordi der er ikke nogen, der vil have sådan en dobbelt balle. Altså, man skal helst ikke kunne se jeres trussekant. Christine Slot. Der er en, der har lavet et konfirmations-makeup look. I hvert fald et look, som jeg selv ville have taget på, hvis jeg skulle konfirmeres igen. Emilie Malou. Der er onsdag kl. 3, der skal i hvert fald bare glæde jer, eller sådan 2 uger mere. Så der kommer...
Jeg håber virkelig, I forstår det. Louise Madsen. Så i dag, der skal jeg lave en look. De to, der har fået flest stemmer, er Julia Sofia, Astrid Olsen. Og vinderen er... Oj. Jeg trækker spænding ud. Det er fuldstændig bevidst. Det er ikke noget med konvolutten at gøre. Astrid Olsen. Jeg vil prøve ikke at bande, fordi at... okay, fuck, det kan jeg ikke. Shit, jeg må løs. Og jeg er på grænsen til at tude lige nu, fordi det her er for sindssygt. Og det største tak, jeg vil give, det er fandme til Olsen-banden. Fordi... Hvor er I vilde, mand? Hvor er I vilde? Og fuck, hvor er det fedt. Ja, tusind tak. Oh my god. Jeg har lige lavet den vildeste snap med Emil Stabil og Youngborn. Og lige ved siden af, der stod to vanvittigt flotte fyre. Jeg kan slet ikke være i mig selv, fordi det, der skal ske nu, det bliver så granola! City Boys! City Boys! City Boys! City Boys! City Boys! Åh, lad. Jeg har skrevet til hende 100 gange, hun svarer sig, hvis det bare giv en tid. Du skal nok komme ind en dag. Jeg tænker tit på dig, når jeg ligger og tænker. Oh. Jeg vil betale alt, for du bliver lidt længere. Wow. Jeg tænker tit på dig, når jeg ligger og tænker på, hvad vi kunne have gjort med hinanden. Men nu er vi alene. Vi er hver for sig. Hvis du i virkeligheden ikke vil spille min tid, ved du, jeg er okay. Hvis du i virkeligheden ikke vil spille min tid, ved du, jeg er okay. Men hvornår ses vi? Jeg troede, vi var én ting. Ja, vi kunne gå hånd i hånd i hånd. Ja, vi kunne gå hånd i hånd i hånd. Men hvornår ses vi? Jeg troede, vi var én ting. Ja, vi kunne gå hånd i hånd i hånd. Ja, vi kunne gå hånd i hånd i hånd. Hvad så, kulturbørn? Hey! Sense TV Wonder can see. Hey! Can you get the better? Baby, stay. Baby, yeah.
Miss. Det her, det er Alpaca. Han er verdensmester i FIFA. Og det her, det er Oscar. Han er pishamrende dårlig til FIFA. Og lige om lidt, der skal vi tage røven på Armin, Quack og Markus. De skal nemlig tro, at de spiller FIFA mod Oscar. Vi spiller en knockout-turnering. Saberen rører ud, og så er han done. Og så er der kun én vinder. Men hvad de ikke ved, det er, at inde ved siden af, der sidder han og spiller. Og så får de sådan rimelig mange tæv, håber vi på. Oscar, er du klar til at blive flækket? Jeg er klar til at vise, hvad jeg er værd. Lad os komme i gang. Skal vi sige, at man ikke må sætte opstilling? Så skal jeg være med. Nej, jeg er med. 100. Det bedste. Det bedste FIFA, mand. God kamp, mand. Du får tæv. Knækker bare ikke. Knækker og kaktus. Ui! Lad være med de der skills. Get rigged. Ej, nej. Så kommer vi her, Kom så. Samme chance. Nej, der skal smadres. Ja! Noob! Hvordan gjorde du det? Noob! Ej, det er fuck! Jeg ved ikke, om jeg har hovedet til at spille noget. Er du klar? Ja. Lad os gå råbe lidt på bakken. Hallo. Hvad sker der nu? Er du så dårlig? Hvad fuck sker der lige for Oscar i dag? Oscar, han har aimbot på. Ja. Aimbot? Jeg siger en and. Jeg siger quack. Tillykke med sejren, Oscar. Jeg har spillet på gange i år, tænker jeg. Lad os se, hvor nemt det er for. What? Der er et eller andet galt. Der er et eller andet galt her. Frem med lortet, mand. Han har parkeret bussen. Ej, Mark, har du parkeret bussen? Ja, okay, vi kan godt lige sådan lidt. Jo. Nej, shit. Ej, det der. Det ved jeg ikke engang, hvad man gør. Oh, yes! Hvad sker der? Åh, shit, man. What the fuck? God dag, drenge. Goddag, Rasmus. Goddag. Vi er hvem, der står herovre. Det her, det er Alpaca, og han er verdensmester i FIFA. Så var det derfor. Ja, fuck dig, Oscar. No way. Det er betrygt, men jeg er så dårlig til FIFA. Jo, bare sådan det ikke mod Oscar. Nej. Yes, man! Årets gamer er præsenteret af EA Sports og Xbox. Til at kåre vinderen, byd velkommen til den regerende verdensmester i FIFA, Alpaca og Jakob Stegelmann. Altså, vi har en verdensmester her. Jeg vil så lige sige, at det værste ved at game, hvad er det? Det er selvfølgelig, når man er helvede til. Når det går virkelig dårligt. Men der er én ting, der er værre. Det er, når der er nogen, der ser på. Når der er nogen, der ser, hvor dårlig man er. Jeg har altid holdt det godt skjult. Klippet alle de ting ud. Væk med det. Man skal ikke afsløre, hvor dårlig man er. Derfor vil jeg gerne sige en tak til alle de YouTuber, der viser, når de gamer i Let's Play, hvor dårlige de er. Jamen det gør de. Det er fedt, og det er fantastisk. Det er fantastisk, de tør vise os det, så vi selv kan føle os lidt gode ind imellem. Men omvendt, så overhaler de os, som du også gjorde. FIFA, verdensmester, hvordan gør man det? Man spiller rigtig mange timer i hvert fald. Man bruger rigtig meget tid. Og så handler det bare om at være dedikeret og tro på tingene. Og så ydmyger man helst folk på den her måde. Stakler, der kommer ind og tror, at de kan vinde, og ikke har en chance. Men du er det 6 måneder endnu, det er fantastisk. Men så vil jeg spørge dig, når man spiller FIFA, er det så indimellem sjovt at spille et spil, hvor man taber? Kan man more sig under en kamp, man taber? Jeg tror aldrig, det er sjovt at tabe en kamp, så nej.
du skulle have sagt, ja, det er fedt at være med. Det er ikke et spørgsmål om kun at vinde. Det havde vi da aftalt. Nå, okay. Det havde vi ikke aftalt. Men vi skal altså vælge den bedste gamer på YouTube. Og jeg vil sige, uden Let's Play, ikke noget YouTube. Sådan har jeg det i hvert fald. Det er noget af det mest fantastiske på YouTube. Uendelige videoer af folk, der viser, hvordan de spiller. Det er fantastisk, og tak for det. Men her er altså nogen, så skal vi se, hvad de nominerede, hvem de nominerede er. Og de nominerede er... Robin Samsø. It's not that one. Okay. Congratulations, you won $2 million. Hvad så, noobs? Lasse Vestergaard. Så skriver Kasper, at han er på vej ned til, hvad hedder det, havnen her nu. Og han har tænkt sig at fange en legendary, inden da jeg kommer. Bare sådan, så jeg ikke kan få den. Du er så sød, Kasper. Brian from Denmark. Hamburger. Tror jeg nok. Okay, fair nok, vi skal have noget brød eller noget. Gags P Gaming. Nej, du er lort, du er elendig, du er elendig, du er lort, du er lort, du er lort. Hvad du gør? Hvad du gør, Knud? Hvad du gør? Du kan hit me shit. Amen. Tusind. Jeg er nået mit mål. Tusind tak, fordi I så med. Det var alt for den her video. Ej, det var sjovt. Okay, vi skal lige nå 2.000. Uden at dø. Vi skal ikke dø. Hvis jeg dør, så går jeg mok, så gider jeg ikke spille. De to, der har fået flest stemmer, er... Amen. Lasse Vestergaard. Altså, uanset hvor meget I skriger, så står det her i forvejen. Altså, sådan er reglerne. Vil du lukke den op? Nej, det er jo den her. Ja, ja. Oh. Ja. Og vinderen er... Amin! Tusind tak til alle, der har stemt. Jeg har ikke lige regnet med at vinde. Jeg er den bedste FIFA-spiller i EU. Skud til markeren her. Skal vi have en rematch? Det kan vi i hvert fald tage. Skud til Slim Tim. Han er for vild. Tak. Tillykke til årets gamer. Og tillykke til nørderne, må man sige det? Altså, jeg tænker... At være nørd, det er jo faktisk en god ting at være nørd, fordi det betyder bare, at man er sindssygt god til noget. Og så er det jo faktisk altså sådan set lidt ligegyldigt, hvad det er, man er god til. Er ikke rigtigt? Laks? Laks? Ja. Og Carla, det er bare lige fordi, der er så mange pokestops herinde, og nu jeg har lige sat en løbe på den her over, så... Du kan sgu da ikke stå og fange Pokémons nu. Ej, vent, der er en Pikachu! Pas lige på, Signe, så. Ej, Laks, jeg tager mine ord tilbage. Det er ikke cool at være Pokémon-nørd, når man også er vært til Guldtuben. Jeg mangler bare 3, så har jeg en Raichu. Ej, altså... Laks, nu kommer du herop! Ja. Du kan ikke stå og lave det der nu, vi er midt i et show! Åh, den løb væk! Det er sindssygt uprofessionelt. Og det er mig, der står her. Carla. Bare fordi man er vært til Guldtuben, så betyder det ikke, at man holder op med at være Pokémon-træner. You gotta catch them all. Woo! Ej, okay. Ja. Nu tror jeg, vi er klar til at gå videre til den næste pris, som går til en, der har fuldstændig tjek på det med musik. Og hvad laver du nu? Jeg har bare lige 10 km æg. Det hatcher lige om... Nej, ved du hvad? Nu fokus, Laks! Så tror jeg, hvis vi er klar til den næste pris. Og nu kommer der en, som jeg personligt synes har mega fed tøjstil, og hun hedder Cecilia. Giv en stor hånd. Så kan du tage den der med. Hvad så, Guldtuben? Har I det godt? Det er en meget særlig pris, jeg har fået lov til at overrække i dag. Alt det musik, I går og lytter mest til, er det musik, der er blevet nomineret i aften. Lad os tage et kig på de nominerede i kategorien Årets Sang. Armin Blaze, Squad Goals featuring IQ. Gulddreng, Model. Guld Dreng, Model.
City Boys. Bedre end Rihanna. Benny One. BennyOne.com featuring Armin og Co. Morten Mønster, Manetwork, featuring Hans Peter. De to, der har fået flest stemmer, er Gulddreng, Armin Blaze. Tak, Cecilia. Der er så mange svin i byen, jeg burde takke. Så mange fuckboys. Så mange modeller. Alle jer, der har stemt på mig. Men i virkeligheden, så er der kun én, jeg gerne vil takke. Det er Remy. Tusind tak, Remy. Kan I se mig lige nu? Se mig lige nu. I prøver at følge med. Men jeg er så svær at gennemskue. Vi ses, Guldtuben. Til at kåre vinderen af årets humor, byd velkommen til Turbomodul. Hallo. God aften. Har I det vildt? Altså, vi står snart om, det er ret smukt at se sådan to medier møde hinanden. Sådan YouTuber og det helt nye, og så det kongelige teater. Det er ret stort. Det minder lidt om at se en 13-årig dreng fuldstændig tømme sig i hovedet på en 78-årig senil gammel mand. Apropos mega pisse træls. Så er der nogle nominerede. De kommer vist her. Morten Mønster. Og min kæreste Sinter. Du skal bare svare på spørgsmålet. Low Living. Piger! De her nye børn, de har kommenteret ældre sammen. De grupper overvejer lige fra klart, det er vi er. At man lige stormer toilettet med fire tøj, så der bare er alt skrevet sammen, fordi vi skal lige stoppe bag til ham der. Naja Mønster. Når det er, jeg går i fritøjen, så sidder alle efter. Hvorfor gør de det? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg har fucking mange venner. Alexander Husum. Min nye bil. Ha! Den er min bil. Så lille baby. Så står. Novo Plego. Kan man ikke tage dem her måske? Nej, det kan du sgu ikke. Kom nu. Kan vi godt se. Prøv at kigge, Altan. Prøv at kigge. Altså, hvad laver du? Kom nu, mand. Du er nødt til at gøre det ordentligt. Altså, du er nødt til at gøre det ordentligt. Kom væk fra kejlerne. De to, der har fået flest stemmer, er... Naja Mønster. Morten Mønster. Jeg er ret sikker på, at folk de selv synes, at de har fortjent det. Der er noget guld.
en ting. Vi kan allerede sige nu, dem der ikke vinder, der vil vi gerne være deres trøstepræmie. Ja. Nej, det blev forkert på et tidspunkt. Men vinderen er... Morten. Næste. Nice! Prøv lige at holde den 2 sekunder. Ja. Jeg lovede, at jeg ville gøre noget mærkeligt, så nu har jeg gjort det. Wow. Tusind tak, mand. Det havde jeg virkelig ikke regnet med. Det er for sindssygt. Jeg er en meget akavet person, så jeg... Jeg gør det her selvfølgelig meget akavet for mig selv lige nu. Hold kæft, der er mange her. Tak til mine forældre, mine brødre, min søster for at være så støttende. Og specielt tak til min søster for at have sådan et fedt samarbejde med mig. Det er for sindssygt, hvad vi har udrettet i år. Tak til alle de fantastiske YouTubere. Jeg elsker jer. Især dig, Albert. Tak til alle, der har stemt. Tak for det. Morten Mønsted, Mart. Yeah. Bum, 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 bum. Tillykke til Aarhus Humor, den sjove Morten. Nu er vi jo faktisk... Vi har nået igennem 6 priser, og det vil sige, at vi har 6 priser tilbage. Og det vil så sige, at vi er halvvejs. Fedt, ja. Men altså, showet er slet ikke snudt endnu. Der er masser af overraskelser tilbage. Altså, jeg snakkede lige med Guldring ude bagved. Ekstra hånd til ham. Ja. Ja. Glad jeg. Jeg må bare sige det sådan, han sagde noget op i hjernen. Og lige om lidt, så kommer Cecilia. Mm. Altså, så du hende før? Ja. Flætningerne. Oh my god. On fleek. Hun er nice. On fleek. Ved du godt, at det er Cecilias mor, der laver de der flætninger? Nej, det vidste jeg faktisk ikke. Ja, hun er lige ude backstage. Jeg var lige sådan over forbi ved hende. Og så fik jeg sgu også lige min egen. Ej. Giv en stor hånd til en, jeg personligt bare synes er mega, mega, mega nice og rocker fucking fedt hår. Cecilia! Det er alt hvad jeg ser, giv mig lidt mere. Shorter de efter dig, du snakker lidt for mig. Kom nu, fuck nu det der, vis hvad du vær. Giv mig en der går hele vejen. Falder for mig som sommerregn. En der vil kæmpe for mig. Jeg kan se dem komme, de kører rundt i regn. Jeg kan se de tror, at
kører dem hjem. Oh ja ja ja, for min samurai. Hvor er du, hvor er du, hvor er du? Yeah. Du må være der et sted, ja. Hvor er du, hvor er du, hvor er du? For min samurai. Oh na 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 na. Du tror du kan købe en pige. Oh na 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 na. Ja, penge det er kun papir. Oh na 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 na. Vi vil kun have en kryd. Oh ja ja ja. For min samurai. Giv mig en, der går hele vejen. Oh ja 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 ja. Falder for mig som sommerregn. Oh ja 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 ja. En, der vil kæmpe for mig. Oh ja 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 ja. Oh ja ja ja. For min samurai. Til at kåre vinderen af årets stjerneskud, byd velkommen til Sofie Østergaard. God aften. Har I det godt? Det er jeg virkelig glad for at høre. Jeg skal uddele en pris i aften, som jo er en meget vigtig pris, synes jeg. Det er jeg helt sikker på, at der også er andre, der synes. Et stjerneskud kan jo være en milliard forskellige ting. Det kan være noget, vi ser op på himlen. Det kan også være en rinde tavlig mad med alt det fisk, man overhovedet kan finde. Men i dag, der handler det om YouTuber. Og jeg vil bare sige én ting. Der var en, der vandt sidste år, som jo hedder Rasmus Brohave. Kender I ham? Ja. Og hvis I kigger på, hvad der er sket med Rasmus det sidste år. Han har fået kørekort. Men han har ikke bare fået kørekort, han cruiser også rundt i en kæmpe stor Mazda. Yes. Er det ikke rigtigt? Ja. Så jeg siger bare til jer, at den her pris, den er vigtig. Og er I klar til at se de nominerede? De kommer her. Naja Mønster. I dag skal jeg lægge noget make-up for første gang. Helt selv på mig. Og vi skal så bare starte med at finde make-up. Emilie Malou. 6. klasse, hvilket jeg nu synes er sådan lidt for tidligt. Også bare fordi, at jeg satte mig ikke så meget ind i, hvad der var pænt til mit ansigt og sådan noget. Jeg lagde bare noget creme eyeliner, og det så bare ikke særlig godt ud. Signe Helena. Helena. It's like the ocean. Helena, det var ocean. Louise Madsen. Det er sådan en how to style culottes and bomber jacket, som jeg elsker. Jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang med min køkken. Astrid Olsen. Så det outfit, jeg har valgt at sammensætte til dit dilemma her, er altså et kind of jakkesæt. Jeg har valgt at tage de her super lækre sorte shorts fra Indigo. De to, der har fået flest stemmer, er Astrid Olsen, Naja Mønster. Er I klar til at finde ud af det? Ej, kender I det? Beklager. Vinderen af årets stjerneskud er Naja Mønster! Naja, du får lige mikrofonen ned til dig. Tillykke!
har stemt på mig, det er jeg rigtig, rigtig glad for. Vi ses på YouTube. Morgen. Hvad er det, vi laver her? Kasper, du er sulten, og du er ved at være træls. Løbestræksmad. Guldtuben var i lørdags. Jeg vil have mere med jer i Guldtuben. Jeg vil have Jan, jeg vil have Kasper. Jeg har spurgt alle mine fede venner. Remy, jeg har spurgt Benjamin Lasnede. Jeg har spurgt Hyggen. Det er kæmpe succeser, og de vil have folk, der også har succes. Og så råber vi sammen. Jan, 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 Jan. Jan. Ja, sådan Jan, ikke? Det er det, vi skal have. Det er jer to. Det er den fede energi, jeg vil se. Næste år, så er det jeres tur til at være succes og lave performance. Performance of one lives. Kasper, spis. Forstår du, hvad jeg siger? Jeg må palpere jer 2 millioner kroner. 2 millioner, Kasper? 2 millioner? 2 millioner kroner, Jan. Men du kan da ikke må palpere 2 millioner. 2 millioner, Jan. Ja. Vi kan jo gøre lige, hvad vi vil. Ja, det er for vildt. Det er sådan en career maker. Det kan blive min Hedensted. Hej. Du holder dig for juletanken. Hvad er det, min dag? Min leverpostej. Jeg er helt smurt ind, Jan. Han er smurt ind. Kasper er fuldstændig smurt. Jeg er helt smurt ind, så hjælp mig dog. Nej, Kasper, jeg kan hjælpe dig nu. Det er smør, Kasper. One performance of one lives. Med koreografi og instruktion af Jan Warborg. Udført af Spørg Kasper og en rig mand. Det er tid til den dyre Smør Kasper. Det, jeg vil vise nu, er fremtiden. Det er det mest risikable og luksuriøse inden for gastronomiens verden. Jeg er Smør Kasper! Tak. Rolig, rolig. Tak. Fint. Det første vi skal bruge, det er et kænguruæg. Og I tænker nok, hvad? Et kænguruæg? Ja, ja, vi har skaffet et kænguruæg. Vi har pisket videre det i timevis med knorhår fra en tiger. Det er pris på 129.999 kroner, mine damer og herrer. Det er pissedyrt. Det er hammer dyrt. Smør Kasper! Opa! Sådan! Rolig. Nu bliver det dyrt. Det bliver rigtig, rigtig dyrt. Vi skal til kaviar. Hoffe her, han har selv klemt det ud af fisken. Det var forfærdeligt. Der var saltvand. Der var skrig. Der var det hele. Men vi har fået det ned på en pris til 250.000 kroner, mine damer og herrer! 250.000 kroner! Smør Kasper. Rolig. Er det fint nok? Kan du lide det? Dejligt, ja. Mine damer her. Tak. Smurt! Yes! Rolig. Ah, rolig. Fra en præmiehængst fra Charlottenlund Travbane.
en længde på intet mindre end 48 centimeter. Ej! Jeg behøver vel næppe at sige, hvorfra på dyret det kommer. Men ja. Hoffe. Slap af. Ro på. Det er en tidsmand. Ja. Ro på. Nå. Men hertil. Rødvinsovs af Penfold. Grande Hermitage. Årgang 1951, mener jeg. Det er et beløb på 250.000 kroner igen! 250.000? Ja. Smør Kasper. Rolig. Vi kan ikke lave en performance inden for gastronomiens verden uden at besøge verdens dybeste hul. Vi har været i marinagraven og fundet verdens sjældneste dyr. En forallis maximilis til en... Lad os sige det. 1 million kroner! Sådan. 1 million kroner. 1 million? Ja. Min damer og herrer. Smør. Kasper. Mine damer og herrer, smurt! Rolig! Rolig! Hoppa! Rolig! Rolig! Ja. Nu tænker I... Ja, men smør! Hvad vil smør? Hvad er det næste? Hvad er det næste? Ja, hvad er det? Det ved jeg ikke mere. Vi er nået til vej sætte. Men. Prikken over i. Vi har opstødt det på gaden til 1500 kroner grammet. Hej! Mine damer og herrer, mel fra Randers! Ja, tak, mine damer og herrer! Det er ikke til jer. Smør! Kasper! Det var fuldstændig fremragende! Jamen, det var da fantastisk, jeg tænker. Det er utroligt, hvad man kan få for de penge. Prøv at høre. Smør og Kasper-teamet, de skal bare lave hele guldtuben næste år. Ja, jeg tænker, kan man leje dem? Altså, kan man få dem til sit bryllup? Det ved jeg. Det tror jeg godt. Spørg Kasper. Ah. Ja, det er dejligt. Jeg prøver lige igen. Nå. Wow! Hold nu op, Carla. Ja, den er flot, ikke? Oh, det går godt for dig. Det kører bare. Carla, hvad vil du bruge 2 millioner på? Jeg tror, jeg vil købe en lejlighed. Ja, hvad? Bare det? Ja, det koster en lejlighed. Det kan man jo nærmest ikke engang få en lejlighed for. 2 millioner. Det er jo... Nej, det kommer an på, hvor du skal. Du skal ikke have den på Bahamas. Nej, men i København vil være godt, ikke? Ja, ved du, hvad jeg vil købe? Nej, hvad vil du købe? Noget mere Pokémon-sengetøj. Og så bare smør Kasper for resten. Bare noget med noget. Jamen, du er bare helt vildt med det. Eller noget. Ja. Avocado. Jamen, det var også godt. Altså, jeg synes, det er imponerende, hvad man kan få ud af sådan... Det lugter lidt. Jeg ved ikke... I kan lugte det nede på foran. Sådan lidt frugere. Ja. Nej. Jeg tror, der er rent nu. Vi skal til den næste pris. Nu kan vi ikke holde længere. Årets collab. Og til at præsentere årets collab, der kommer der 2 herrer, som hænger sammen som ærtehalm. Den ene, det er manden, der aldrig bliver voksen. Den anden, det er manden, der giver alle sine venner brændende racerrøv. Her kommer Bubber og Chili Claus. Giv mig en hånd. God aften, guldtuben. Har I det godt? Ja, det er godt. Vi har fået fornøjelsen af at uddele det, der hedder collab. Hedder det collab? Ja, det hedder jo... Ja. Altså, jeg vil sige
collaboration, men det er jo lidt langt, ikke? Ja, det er lidt langt. Jeg tror, det hedder collab. Collab talk. Og det betyder jo faktisk, at det er to YouTubere, som har fundet sammen. Og jeg kan sige for min eget vedkommende, at det var faktisk først, dengang jeg fandt dig, Buber, som gæst, at jeg lige løftede mig derop. Det skal du faktisk have tak for. Jamen, jeg vil også sige tak i lige måde. Og du gjorde det jo på en eller anden måde, og fandt vejen, banede vejen på det her fantastiske medie. Og det er jo gået rigtig, rigtig godt. Men samarbejde, det er det vigtigste, man overhovedet kan i den her verden. Aftens nomineret er... Alexander Husum og Lou Living blev den perfekte kæreste. Jeg har fået min 100 kroner blik. Det er så mega nice. Ja. Jeg har fået den. Jeg snakker om, at du ikke har fået den. Louise Madsen og Emilie Malou. On point sommer makeup look og dramatisk sommer makeup. Armin og Rasmus Brohave, get en YouTuber, featuring Christine Slot. Bemærk, vi prøver ikke at skyde nogen folk. Overhovedet ikke. Vi er ikke bundet overhovedet. Hvis du ikke kan tage det her, ikke? Så er du en fucking puss. Carla Mikkelborg og Rasmus Brohave, menstruation. Virkelig mange drenge, der synes, det er sygt klamt. Ja. Men der er altså også nogle drenge, der tager det sådan lidt, ja, det er bare blod. Vi vasker det af bagefter, eller... Sådan en er ikke. Novo Pleco og Adam og Noah. Novo Pleco for tæsk af Adam og Noah. Du siger, at sidste bold vinder. Der står 5-0. Nej, så er det ikke noget pis mere. Sidste bold vinder, og så kører vi. Kom. De to, der har fået flest stemmer, er... Alexander Husum og Lou Living. Armin og Rasmus Brohave. Nu! Bliver det spændende. Jeg ved godt, det har været det hele aften, men det her, det er jo den vigtigste pris, ikke Claus? Det er en meget vigtig pris. Det er virkelig den vigtigste, og en meget, meget flot pris, det her. For samarbejde, årets collab er... Bliv den perfekte kæreste med Alexander! Kæmpe tillykke! Tillykke! Wow! Tak! Hold op. Så... det er godt nok vildt. Jeg vil... Tusind tak til alle Lusum-støtterne. Dem, der fandt på Lusum. Ja. Det er godt nok stort. Og tak til alle vores YouTube-kollegaer, fordi I er så søde. Og tak til vores familier og vores venner. Og tak til alle jer, der kommer i dag. Og tak til alle, der ser YouTube. Og tak til Lou, for hun er dejlig. Nå, så stopper vi. Ej. Tusind tak. Ej, nogle søde kærester, hva'? Men nu skal vi altså til noget fuldstændig andet. Nu skal vi nemlig til en pris, som I ikke selv har kunne stemme på. Det er derimod Børns Vilkår, som har fundet en, som har haft noget helt særligt på hjerte i år. Den her pris, den hedder Årets Budskab. Og det handler simpelthen om, at man på YouTube kan tale om alting. Også de svære ting. Det er, at it's okay to have a booty, for fuck's sake, altså. Jeg synes, det er sundt, at man skal have behovet for at skrive grimme ting til andre. Måske er man ikke lige den største fan af en eller anden fra parallelklassen, eller en eller anden, men... Jeg kan simpelthen ikke forstå, at man kan tillade sig at se ned på nogen, bare fordi de dyrker deres seksualitet, fordi det er en helt naturlig ting. Det er en helt... Hvilken hårklav du er på. Ligegyldigt, om du bumser eller ingen bumser har. Den handler om, at du er perfekt, som du er, og det handler om, at du skal have det godt med dig selv. Så jo mere jeg var sammen med den pige, jo mere jeg begyndte jeg at ryge, for jeg gerne ville være sej over for hende. Og det var så dumt, Men ja, og så begyndte jeg at ryge til fester, og så lige pludselig sagde man, om jeg kunne festryge, og så gik den uge, så var det bare sådan, jeg kunne bare ikke gøre det. Og hvor er det sådan, at jeg begyndte med. Til at kåre vinderen er årets budskab. Byd velkommen til Patrick Nielsen og Nana Sommer Hansen.
Børns vilkår er for alle børn og unge i Danmark. Når livet gør ondt, og man føler sig helt alene, og ikke kan tale med andre, så kan du altid ringe til børnetelefonen. Alle børn kan trygt ringe, chatte eller sende en sms. Fortæl anonymt om deres bekymringer, tanker eller problemer. Uanset hvad problemet er, så lytter vi. YouTube kommer derud, hvor børnene er, og I er resten af gode til at sprede ordet. Også om de svære emner. Men husk, at det er børnetelefonen, der kan hjælpe, når børn har det svært. Støt op om børnetelefonen, det gør jeg. Sammen stopper vi svigt, og I gør en forskel. Vi skal i dag anerkende alle de mennesker, der taler omsorgsfuldt til hinanden. Og det gør I, YouTuber. Prisen for årets budskab går til en YouTuber, der har haft noget særligt på hjertet. Hun er ung, naturlig, boblende, fortæller andre, at de skal være sig selv. Hun taler om sin egen usikkerhed, om menstruation, sved, akne, drenge, og om make-up ikke er en nødvendighed. Hun giver børn og unge en tro på sig selv, og hun er med til at gøre en forskel. Og vinderen er... Vil du hive? Ja. Vil du lette? Det er da for latterligt, den her. Forårets budskab, Louise Madsen. Ja, jeg tog lige min høje hæl af, fordi jeg havde et uheld sidste år med trappen. Men jeg er så rørt lige nu. Det er så vildt. Er jeg lige ved at grave? Jeg synes, det er så vigtigt, at folk de skal gå i det tøj, som de har lyst til, uden at de skal føle sig tvunget til at gå i noget, som de ikke har lyst til, bare fordi de er usikre med sig selv. Jeg synes, det er så vigtigt, at folk de ligesom bare skal tro på sig selv og bare lade være med at tænke på, hvad andre folk tænker. Fordi man skal bare gøre, hvad man vil, og man skal bare gå i det tøj, man vil. Og jeg er så glad lige nu. Tusind tak. Tusind tak. Til at kåre vinderen af årets serie, byd velkommen til Jarl Friis Mikkelsen. God aften, Guldtuben. Hold nu kæft, en sensation det her er, hva'? Jeg var jo med dengang, da man fik følgere sendt i nakken, fordi der kun var én tv-station, så man blev nødt til at glo på det. I skal kæmpe for det. Der findes så mange små tv-stationer. Det har bevæget sig så langt ud, så I sidder herinde i aften. Tillykke med det. Så vil jeg bare sige én ting. Der er kun én ulempe ved at være populær. Det er, med den følger succes. Succes er det ledeste, der findes. Det er det farligste, der findes. Man får en masse venner, man får en masse kys, man får en masse guld. Og dagen efter, så bliver pladsen overtaget af hinanden. Med mindre man har gjort sig virkelig, virkelig umage og holder kvaliteten oppe. Så det håber jeg, I gør, for ellers så bliver man lynhurtigt overhalet. Vi skal til bedste serie, årets serie, og de nominerede, de kommer her. Hvis vi boede sammen. Signe Helena. Da Signe så valgte jeg sgu at ignorere hende. Novo Plego på udebane. Novo Plego. Nu er vi kommet til skøjtehallen, og hvornår skøjte du sidst, Anton? Det er meget lang tid siden. Bag træmmer. Brian from Denmark. Lukker dig. Åh, kæft, mit hjerte, det riser derude lige nu. Hvad kan jeg blive? Rasmus Brohave. Velkommen igen, så vi har sagt velkommen rigtig mange gange i dag. Skal det gøre, vi aldrig. Du har aldrig spist mig. Det gør jeg. Ja. Prøv noget nyt. Ja, det får du lov. Prøv noget nyt. Astrid Steiler. Astrid Olsen. I mine øjne, så synes jeg aldrig, man kan gå i byen med en læderjakke, et par hvide sneakers, et par sorte bukser og en eller anden form for bluse.
De to, der har fået flest stemmer, er... Hvis vi boede sammen, hvad kan jeg blive? Så er vandet ved at gå på de første rækker her. Vinderen af årets serie er... Rasmus Brohave. Hej! Tak, Jarl. Jamen, jeg er ikke så høj. Tak. Så blev jeg så gjort til grin der. Kæmpe tak for satan da. Det er jeg virkelig glad for, fordi at Hvad kan jeg blive er en serie, som jeg har lagt rigtig, rigtig, rigtig meget tid og rigtig mange kræfter. Jeg har selv produceret det og sådan noget. Og planlagt rigtig meget. Splay har også været lidt indover og sådan noget. Så det er virkelig det er en kæmpe ære at vinde den her. Ja, det er andet år i træk. Sidste år, da jeg vandt den MyQ-årets serie, der kom jeg til at sige tak for, at I har stemt på mig. Så nu vil jeg gerne sige tak for, at I har stemt på os. Og så vil jeg gerne sige tak til min far og til min ven Bjørn, som opfandt serien. Så tusind tak, far og Bjørn. Det er jeg fandme glad for. Og tillykke med fødselsdagen, mor. Tak for alle jeres stemmer. Hvordan går det? Har I det godt? Woo! Har I fået Instagrammet og hashtagget og selfie-facet og snappet og alt det der? Mens I kigger på os? Vi skulle da meget godt makkerpause, ja, tænker jeg. Ja, altså, det kører også godt for os, ikke? Ja, det går meget godt. Ej, Carla, vi er ligesom Ash og Pikachu. Nå ja. altså ligesom, hvad kan vi sige, boller og kaj. Brun sovs og kartofler. Donald Trump og en dårlig hårdag. Dogface og Instagram. Okay. Altså, du tænker sådan ligesom Rasmus Brohave og IQ Miller. Præcis, der var den. Det er det, vi er. Ved du hvad? Vi får dem ind. Ind på scenen med dem. Gik i stor hold til Rasmus Brohave og IQ Miller. Igen. Yes. Prøv at høre. Det er ikke for nok, er der? Det er jeg glad for. I ser fantastisk ud. Og jeg står her i dag med min ven IQ, som jeg vandt med sidste år. Sway. Mega dejligt. Ja. Vi er her af to årsager. Vi skal blandt andet kåre prisen årets mest lovende. Mm-hmm. Og så er vi her også af en anden grund. Og det er simpelthen fordi, at der er rigtig, rigtig mange nytænkende og folk, der kreerer alt muligt derude og ligger deroppe på YouTube og ligesom går med til at gøre alt det her, hvad det er. Og dem mødte vi jo nogen af, da vi var ude at filme med Faxe Kondi. Er det sport? Og de her folk her, de har jo de har skabt de vildeste ting, og vi var ude sammen med Faxe Kondi faktisk, Rasmus. Og der, der prøvede vi 10 af de her fantastisk interessante sportsgrene. Hvis I ikke ved, hvad er det sport er, så er det simpelthen, hvor folk derude kunne sende alle deres idéer og sjove lege, de havde derhjemme. Og så kunne man simpelthen tilmelde sig det her, og mig og Rasmus har som sagt ude at besøge 10 af dem. Og vi har allerede faktisk fundet en vinder af alle dem, der blev sendt ind. Og det kårede vi i præshowet. Og det var drengene fra Varde med deres Trample League. Så lad os lige give dem en kæmpe stor hånd. Hey, drenge! Præcis. Og for at få noget succes her i livet, så skal man have en eller anden form for X-faktor. Der er rigtig mange, der sidder herinde, der har fundet deres niche, deres ting, den ting, de kan. Og Rasmus, du har også engang haft en subscriber. Nu har du 178 eller andet. Yes, du er så opdateret. Dejligt. Ja, præcis, Rasmus. Selvfølgelig, jeg er altid opdateret på dig. Men Rasmus, jeg ved, at alle herinde, de sikkert godt ved, hvorfor det er, du har så meget succes. Men hvis der er nogen, der ikke ved det, så har jeg samlet en lille sammenklipning af, hvorfor jeg synes, at Rasmus har succes. Hvad? Det skal vi se her. Ja. Ja, prøv at se de der krøller. Flot, og hvis man rører hans hår, så bliver han altid pisse sur. Eller hvis man tager en sat af. Juli bro. Ja, okay, fedt. Jamen, prøv at høre, tak. Ellers det ved jeg ikke, om jeg skal sige. Men det skal ikke handle om mig, det her. Det skal nemlig handle om alle de dejlige mennesker, der sidder her i salen. Og lige nu skal det handle om dem.
som var med i Er det sportsserien. Og derfor har jeg også lavet en lille hylst. Og nu bliver det rigtig, rigtig, rigtig cringe, så nu sidder der nogle drenge derude og griner af os lige om lidt. Fordi nu skal vi synge karaoke i Det Kongelige Teater. Og det skal I også. Så I kan lige så godt bare finde de smukke. Altså, hvis vi ikke skal gøre os fucking meget til grin, så skal I virkelig hjælpe. Ja, og hvis ikke I synger med, så bliver det rigtig cringe. Yeah. Det kan også være, det gør det alligevel. Men den går sådan her. 3, 2, 1. Thank you for the YouTube, the clips I'm seeing. Thanks for all the joy they're bringing. Who can live without it? I ask in all honesty, what would I be without a beautiful laugh? What are we? So I say thank you for the YouTube, for giving it to me. Fandme nice, det der. GG, alle sker. Der var ikke særlig mange, der sang med der, men sådan er det. Men nu har vi simpelthen fået hyldet dem, der var med i Er det sportsserien. Og nu er det blevet tid til at hylde dem, som er nomineret i kategorien Årets Mest Lovende. Og de nominerede er... Emil Olsen. Jeg ved godt, det lyder så simpelt, men jeg fucking elsker knold og sande. Signe Moldgaard. Mm-hmm. Ej, hvor kunne du se, hvor bleg min hals er. Hvor kunne du fail? Men det er fordi, det kom mit hoved, der har fået farve. Det er derfor, min hals er så bleg. Det er altså, fordi jeg blev brug. Max Marius. Fyldt med isvand. Så når de kommer, så bliver de bare tæske på. Okay, de kan komme nogen helst med. Lokke an. Fute. Ej. Højhuset. Nej, nej, nej. De to, der har fået flest stemmer, er... Signe Moldgaard. Max Marius. Er du klar? Nej, til at finde en... nej, jeg synes, det er voldsomt. Nej, ja. Nu må vi se, om vi ødelægger kuverten, ligesom alle andre. Ja. Tør vi? Det ved jeg ikke. Vi kan gøre det sammen, Rasmus. Det glemmer at være Uniblue. Nej. Sådan. Ja, nej. Ja, nej. Er det bare hiv? Det er sket. Ja. Så. Ja. Okay. Så skynder vi os her. Ja, for sat. Vi trækker spændingen. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Åh, den kan du også bruge. Ja. Okay, okay, okay. Hvem tror I, okay. Er der nogen der? Jeg ved, hvem der vinder Årets Mest Lovende. Mine damer og herrer, Årets Mest Lovende er Signe Mølgaard! Okay, wow. Tusind tak til alle jer, der har stemt på mig. Det er mega overvældende, det her. Det havde jeg slet ikke regnet med. Tak til min familie og mine venner, og alle jer, der har stemt på mig. Tak. Til akkordvinderen af årets vlogger. Velkommen til Rikke Göransson. Halløj, god aften her i Det Kongelige Teater. Var det fantastisk at få lov at stå her. Til daglig der har jeg et yderst smukt kontor i Mexico, hvor at mit arbejde består i at fortælle historier. På tv-sprog der hedder det visual storytelling, og derfor er jeg faktisk rigtig beæret over at få lov til at skulle uddele den næste pris, som er årets vlogger. De fortæller hver uge deres egen historie. De deler alt med jer, og det kan være lige fra størrelsen på deres nummer 2 i toilettet, til kærestesover, og så videre, og så videre. Men lad os bare se, hvem de nominerede er. Alberts Vlogs. Du hatte det.
Det er faktisk Christines lillesøsters værelse, det her. Ej, jeg tror ikke, hun er der. Kasper Harding. En morsdagsgave. Fordi det er jo bare morsdag i morgen. Og nej, min mor, hun er ikke hende alkoholiker eller skuespilleren, jeg havde med i Spørg Kasper-videoen. Christine Slot. Jeg er ikke nat. Julia Sofia. Vi har lidt meget jetlag. Christine lidt mere end jeg, tror jeg. Jeg sov som stik. Men nu er vi kommet ud på Times Square, og vi skal til at have noget morgenmad. Livet er godt. Vi skal gå med sådan nogle busser senere. Simone Wolf. Halvværelse, vi bruger 5-6 meter, så jeg håber, at vi skal røre noget. Det her er vores udsigt. Det er noget til en parkeringsplads. Pissehyggeligt, mand. De to, der har fået flest stemmer, er Alberts Vlogs, Christine Slot. Altså, til næste år, så vil jeg anbefale, at der bliver lavet nogle nye af de her kuverter. Det er da søren svært, det her. Hvem skal vinde? Hvem? Årets vlogger er... Albert! Kan jeg lægge den her? Yes! For satan, så er der gang i den, mand! Ja! Yeah! Hvor har vi drømt om det her? Fedt! Tak til alle, der har stemt. Prøv at høre. Jeg har simpelthen også... jeg har filmet en vlog i dag, så skal vi ikke også vlogge lidt nu? Det tror jeg gerne, vi vil. Jo! Okay... Jeg har vundet vores vlogger! Yeah! Yes, yes! Prøv at høre. Nu skal det simpelthen ikke handle så meget om, om vlog og alt muligt. Jeg vil sindssygt gerne sige tak til jer alle sammen, der har stemt. Og specielt jer derude, fordi... ja, tak. Ja, tusind tak. Ja. I er fantastiske, og jeg vil gerne sige tak til alle kollegaer, fordi vi har fået det her venskab og samarbejder. Og hold kæft, for jeg elsker Rasmus, mand! Og altså mine forældre, jeg vil gerne være ærlig. Nu tror jeg sikkert, at Alberts familie, ja, de skal da se Guldtub. Nej, det skal de ikke. Min mor er også nogle, de er på hyttetur og sådan noget, så de ser ikke med, så hej, nej, de er der ikke. Men jeg vil gerne sige, at hele Mortens familie er med, og det er jeg så stolt af, fordi jeg elsker dem. Og så vil jeg gerne sige tak til jer. Tak! Ej, tillykke til Albert. Jeg synes altså også, at han er sjov. Ja, fisk er sjov. Ikke sjov. Men altså, nu skal vi simpelthen videre til den mest prestigefyldte pris af dem alle sammen. Kan I gætte, hvad for en det er? Ja, årets YouTuber. Og jeg siger jer, altså, de fem nominerede i den her kategori, det er creme de la creme. De tager fede selfies med alle de seje, og de lægger det ud på Instagram. De laver fede videoer. Altså, og det fedeste af det hele, det er jo, at det er jer fans, der har stemt på dem. Så I kan godt høre, det er ikke nemt at blive årets YouTuber. Overhovedet ikke. Man skal være en menneskelig lavkage. Man skal både have kagecreme og flødeskum og krymmel på toppen og marmelade. Gerne hjemmelavet. Oh ja. Alt det gode. Lækkert. Og de her årets YouTuber, de styrer på YouTube. De styrer på de sociale medier. Men, vi kunne godt tænke os at udvide deres horisont en lille bitte smule. Ja. Fordi, derfor Carl og jeg, vi har sendt dem i praktik. Ja. På et medie, som de ikke kender så godt. Og det skal I simpelthen se nu. Så, er I klar? Kig med. Så i dag, der skal vi lave en forrets-challenge, vi skal lave en middags-challenge og en dessert-challenge. Nej, altså det Julie mener, det er, at vi skal lave en treretters menu. Jamen, det var faktisk, der tænkte jeg, at vi kunne gøre det lidt mere sjovt. Vi kunne nemlig tage dem her. Jeg har taget sådan nogle her med. Og så tager jeg skeen, og så spiser jeg også den her. Jeg har været ude at lave
et indslag om, hvad der er mest populært at sende. Jeg overvejer sygt meget at prøve at anmelde menstruationskoppen. Du ved, den man tager op og kamera nede. Og, men måske bliver det også lidt for meget. Jeg ved det ikke. Altså, jeg synes jo ikke, der er noget, der er for meget. Så. Velkommen til nyhederne. I dag der sidder jeg her sammen med Rasmus Jarlov for De Konservative. Og jeg har et spørgsmål til dig. Hvorfor går det helt af helvedes til? Det synes jeg da heller ikke, det gør. Altså, vi er rigt land, og der er fred med Sverige, og miljøet har det da. Ja. Men det er jo ikke det, det handler om. Ananas på pizza. For eller imod? Ananas på pizza? Hvorfor spørger du om det? Hvorfor skulle jeg ikke spørge om det? Altså, har du problemer med at svare på spørgsmålet, eller? Prøv at, Christine, jeg synes jo, det er mega fedt, at du gerne vil dykke lidt ned i interviewteknikker og sådan noget. Og det bedste er jo at stille de her åbne spørgsmål, HV-spørgsmål. Sørg for, at du ikke stiller ja-nej-spørgsmål. Og vigtigst af alt, ikke tale om dig selv. Ej, det er virkelig også sygt irriterende. Jeg prøvede engang, at der var en, der ringede om et interview med min bog, og så begynder hun at snakke om, hvilken uddannelse hun har taget, og hvad hun arbejder med og sådan noget. Sygt irriterende. Og så begyndte det bare at handle om hende, og det var om mig, det skulle handle om, og det var virkelig, virkelig irriterende. Og hvis vi går videre ind, så kan I glæde jer over en dejlig stor lysstue. Lysstue? Det tror jeg ikke, jeg er helt enig med. Hvis vinduerne de var der, så ville der godt lys til at filme. Men det der, det kan jeg jo slet ikke arbejde med. Og selfies, det er rimelig udelukket, kan jeg se. Du skal vel ikke have et hus bare til at lave selfies? Jo, det er til YouTube. Du er birollen, ikke? Så ikke for meget om dig selv. Hvad synes du egentlig om min nye hårfarve, sådan brun? Skal det sådan være blåt igen, eller hvidt, eller? Hvad skal du optræde med i dag? Jeg skal stepdanse. Altså, du skal bare danse til musik? Jeg skal danse til musik, ja. Det lyder bare så cringe. Jo, gør det, kør. Rasmus Jarlov, hvad har du tænkt dig at gøre ved alle de børn, der sulter? Har du set, hvor lille en Happy Meal er blevet? Hvor burgeren, ikke? Der ligger et lille stykke legetøj, og så har vi en lille bitte... Det har jeg ikke forstand på. Nej, det har jeg ikke forstand på. Okay. Svar med Rasmus Jarlov. Hvis røvballe er det, jeg skal signere her omkring for at få en dobbeltshot latte. Jeg er ikke så imponeret, nej. Jeg synes ikke, der er ikke nogen chok-effekt. Der er ikke det der, jeg kan lave det til en clickbait. Der er ikke noget dansende på kul, eller nej, det hun brænder. Det er ikke sjovt. Det er ikke fedt. Det giver ikke views. Men Christine, når du er i praktik her, bliver du nødt til at følge de regler, der er på tv. Vi laver ikke, vi laver ikke YouTube, vi laver tv. Og der er faste rammer. Du stiller nogle spørgsmål, jeg svarer, og så viser vi klippet, ligesom vi altid har gjort. Så er vi nået til det afgørende øjeblik, hvor vi skal have jeres bud på salgsprisen for det her hus. Jeg tænker, hvis vi starter med at kigge på noget kvadratmeterpris for området. 50.000. For hele lortet. Skal vi ikke sige det? 50.000 for huset? Jeg giver ikke mere. Du skal ikke købe. Du skal gætte salgsprisen, Rasmus. Nej, jeg skal købe det. Hammerslag, jeg har kørt i 26 år. Hvad er det, du har misforstået? Altså, du skal gætte prisen. Du kan ikke købe det. Der er nogen, der har købt det. Skal jeg ikke købe det? Nej, der er nogen, der har købt det. Men jeg ser ikke tv. Jeg kender ikke reglerne ordentligt. Jamen, Bubber, jeg er bare ikke så god til faste rammer, så jeg tror bare, at jeg skal gøre det, jeg er god til. Og det er ikke det her. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her vlog. I dag der skal jeg ud med nogle veninder. Hvorfor skal vi ikke bare gøre, som vi plejer? Du sidder her, så spørger du mig om noget. En masse kaffe. Og så kommer klippet, jeg har lavet, og jeg er forberedt. Og det bliver 10 fede ting, vi alle sammen snapper hinanden om, som vi skal se. Yep. Christine! Årets YouTuber er præsenteret af Faxe.com. Til at kåre vinderen, byd velkommen til dine værter, Lakserytteren og Carla Mikkelborg. Hey. Yes! Så er vi igen. Så blev det endelig vores tur til at give en pris. Den er nice. Virkelig, virkelig lækker. Ja, og altså prøv at høre. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, at den person, som vinder den her pris, ikke? Det minder mig sygt meget om en, der hedder Signe, som gik i mit gymnasie, som fik 12 i alle fag, og reddede mig ned af sådan en... vi var ude og stå på ski, og jeg faldt og fik blodnæs, og hun bar mig ned med skiene og stod bare afsted og fik 12, og altså overskudsmenneske. Det var det, jeg prøvede. Typen, der bare kan alting. Alt. Kæft, hvor irriterende. Ja, lidt. Kæft. Men altså, når man er så fed, så fortjener man sgu også en pris. Så jeg tager den. Nej. så du tager. Så fortjener man også en pris. Ja. Det gør man. Så jeg synes egentlig bare, vi skal... De nominerede er... Ja. Julia Sofia. Og han er den mindste, og vi tænkte, fordi han var så lille brud, så skulle han have det største navn. Så han er ikke så stor. Rasmus Brohave. Woohoo!
Jeg troede faktisk, de ville sige højere, men alligevel får jeg et chok af dem. Og nu skal jeg rydde alt det her op. Alexander Husum. Så fortæl din kæreste, hvad du føler for hende. Helt ude i maven, der er ikke hele for dig til mig. Ej, er det rigtigt? Jeg er så pibisød. Ej, jeg får også selv lidt vand, jeg kigger. Ej, vent lidt. Ej, jeg kan mærke fornemmelse. Low living. Barber ben. Jeg har læst på nettet, at hver gang man barberer sin ben, så hiver man faktisk en lille smule hud med. Iu, det er faktisk fucking klart. Der er også mange kvinder, der barberer ben, siger. Det ved jeg ikke noget om. Det vil jeg faktisk heller ikke rigtig vide, om I gør. Christine Slot. De sorte jeans er ikke lige så gode som dem, der er til vask. Røven er bare bedre i dem, der er til vask. På den måde forstår jeg ikke, fordi bare sådan, det er jo sort, og det er jo det samme. Nej. Spændende. Ah! Jeg er spændt. De to, der har fået flest stemmer, er Julia Sofia, Rasmus Brohave. Det er lækkert. Den er dejlig, ikke? Jo, den er så dejlig. Vil du have æren? Skal bytte? Kom. Ej. Jeg kan ikke. Ej, det er meget, meget nervepirrende. Jeg er mere nervøs, end jeg skulle på scenen første gang. Shit. Fordi jeg ved, det betyder så meget. Ja, det er jeg faktisk også. Årets YouTuber er Rasmus Brohave! Kom her op, Musa, få en krammer. Yes! Oh. Kom op. Tillykke. Tillykke. Hold da kæft. Det er jeg rigtig, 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 rigtig glad for. Prøv at høre. Det kan ikke blive større end for dansk YouTube. Jeg ryster helt. Hold nu op. Prøv at høre. Altså, da jeg for... I går, der var faktisk præcis et år siden, jeg droppede ud af handelsgymnasiet. Fordi jeg troede på mig selv. Og fordi jeg havde nogle drømme og nogle ambitioner. Og der var rigtig mange, der ikke troede på dem. Og jeg vil faktisk gerne sige tak til dem, og jeg vil også gerne sige tak til dem, der selvfølgelig troede på mig. Men jeg vil sige tak til dem, der ikke troede på mig, fordi I motiverede mig til at fortsætte og kæmpe på mit mål. Og nu, der står jeg her på Det Kongelige Teater og er kåret som årets YouTuber. Det er virkelig sindssygt. Prøv at tusind tak til min familie for at lade mig gøre det her. Tak til alle jer fantastiske mennesker, der sidder på balkonerne, og til jer, der sidder derhjemme og ser med. Og tak til alle mine dejlige kollegaer. Tusind tak. Endnu en gang kæmpe tillykke til Rasmus Brohave. Sikke en fornøjelse. Ja, men det er så flot. Og jeg må altså bare sige, jeg er dybt rørt over den måde, som folk reagerer på, når de får en pris. Så igen, tusind gange tillykke til alle jer, der har vundet. I er super, super seje. Det er så flot. Det er bare fordi, jeg har en overraskelse. Fordi et hver forrygende, kæmpestort show, som vi har holdt i dag, de skal jo selvfølgelig have en grand finale. Yeah. Og derfor så har jeg forberedt en lille overraskelse til jer. Ej. Er I klar? Ja, det kan jeg slet ikke høre. Er I klar? Ja, ja tak. Okay. Han har taget Danmark med storm. Han har været på din hjerne hele sommeren. Hvem kan det være? Han har mere bling-bling end Snoop Dogg og flere modeller på sin hotelværelse end Justin Bieber. Her kommer han. Gulddreng! Kender I den? Ej. Om de 17 modeller ude foran Dangla Chair? Hvem fanden er det? Det er sgu da ikke gulddreng. Jo, det er faktisk mig. Nej, altså laks. Hvad? Det er ikke gulddreng. Det er guld. Prøv at høre. Det står på hans hjemmeside. 2,99 for en time. Nej, prøv lige at høre. Jeg er fandme ked af. Det er virkelig pinligt, det her. Det er virkelig... Ej, nu bliver jeg ked af det oprigtigt. Altså, det var ikke meningen. Jeg havde aldrig forestillet mig, at den her aften skulle ende på den her måde. Du kan bare gå hjem. Prøv at høre. Og alle sammen, tak. Carla. Lad mig nu bare lige synge. Hvad? Ja, prøv nu bare. Det var det, jeg sagde. Ej, det er ham. Ja. Tusind tak for jer. Yeah. Top Gun
køber 6 liter, gulddreng køber 10. Emil er gået kold, han er allerede is. Og hvad så chili, champagne du kan drikke? Gulddreng han vil heller. Og hvad med Kjæt, han var the shit. Flad at lave damer, nu laver han for lidt. Gulddreng laver penge, og han laver damer. Jeg vil overtage spillet, så jeg ligger plan. Og bare se mig lige nu, se mig lige nu. I prøver at følge med, men jeg er så svær at gennemskue. Se mig lige nu, bare se mig lige nu. I prøver at følge med, men jeg er så svær at gennemskue. Og jeg vil ikke sidde på en bænk, ligesom Bentner. Klatretøsen skriver til mig, er du en ven, der kisser? Siger han ikke har sovet i et år. Men det passer ikke, snakkede med hans mor i går. Hun sagde, at han er dum, sagde han sover længe. Bor for meget i byen og bor for mange dumme penge. Og hey Top Gun, du troede I kunne nå det. Men nej, der var ikke nogen piger, der vil i konser med dig. Det er synd for dig. Christoffer Medina slog op, jeg ved godt hvorfor. Var der kun på halvtid, gulddreng var der altid. Krøller eller ej. Oh yeah, bare se mig lige nu. Se mig lige nu. I prøver at følge med, men jeg er så svær at gennemskue. Se mig lige nu, bare se mig lige nu. I prøver at følge med, men jeg er så svær at gennemskue. Hvad så guldtuben, er I klar? Skal vi holde en fest? Kom så, giv den op for guldsmed. Mange svin i byen, og jeg er en af dem. Jeg vil gøre alt for at blive din nye bedste ven. Der er ingen grund til, at du skal gå alene hjem. Hun skal med mig hjem. Alt for mange svin i byen, og jeg er en af dem. Køber mange drinks, baby, siger alt i dem. 4 flasker penge, senere bliver alle pigerne. De vil med mig hjem. Er du fra Mexico, 2 p.m. eller juni? Baby, fra the management, or you can eat bottles. Fucking elite models, or you can eat models. Er du model? Er du model? Du med på hotel? Oh yeah. Hvordan er tær, baby? Drik Belvedere, baby. Du sagde, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Er du model? Er du model? Er du med på hotel? Oh yeah. Du er smukke øjne, baby. Jeg vil se dig nøgen, baby. Er du model? Er du model? Der sker ting nu. Kom glad. Kom glad og kom frejtet. Og alle vil gerne lige blive i salen, fordi vi vil gerne have nogle billeder, hvor I stadig er. Ja. Bare lige hold ud. Lakse, kom lige herover med min selfie. Kom op, vinder. Kom lige over med min telefon. Og tillykke igen. Hvor er du flot. Lakse har snappet backstage hele tiden, så. Ja, men vi går lige ud af billedet her. Hvad? Skal vi nu ud af billedet? Det tror jeg. Jeg vil da gerne være med. En god idé. Pas på, I ikke glider. Ja. Hvor er I videre?